midt i syd. Ja, det er fandme. Sådan det. Hvorfor kan man ikke sige fra dansk til dansk? Nej. Prøv på russisk. Fra russisk til dansk? Nej, fra dansk til russisk. Så skriv et eller andet åndssvagt på russisk. Skriv et eller andet om far. Jeg skal først høre på russisk. Mor babbe kom. Hold på dansk. Min far er en klon. Far er en klon. Mor babbe karove. Hvad så på dansk? Min far. Hvad? Min far er en ko. Min far er idiot. Nå, min far er en idiot, det kunne jeg godt høre. Nej, det er ikke det, det er ikke det. Min far er en tosse. Man kan godt høre på russisk, det er idiot. Kan du prøve at høre det igen? Min far er idiot.